Velkommen til den første udsendelse, hvor vi på TV3 beskæftiger os med naturen omkring Aarhus. Vi er i den første udsendelse taget ud til naturvejleder Henrik Hansen, som arbejder ved Naturcenter Ørnereden herude i Marcelliskovene, eller som de også hedder, Skådeskove. Henrik Hansen, du arbejder til dagligt med at fortælle folk om naturen her i disse omgivelser. Hvor lang tid har du lavet det arbejde? Jeg blev ansat 1. januar 88, så det er godt et år siden jeg begyndte nu. Og det er så mest skolebørn, jeg har med at gøre, men også alle mulige andre grupper af folk, som har lyst til at komme ud og høre noget om naturen. Det kan være en pensionistklub, eller en flok spejder, eller en husmorforening, eller en wisemansklub, eller landboforening, eller en strikkeklub, eller pibryernes fagforening, eller hvad ved jeg. Hvordan med opsøgende arbejde, er det noget, du foretager, eller finder de selv ud af, at de skal ud og snakke med dig? Jeg laver lidt. Jeg har lavet nogle folder, som er sendt ud, som fortæller lidt om Naturcenter, om de muligheder, der er, hvad muligheder jeg har for at give folk idéer og inspiration, og hvad for nogle typer ture, jeg kan lave. Og de gælder, der er en generelt, og så har jeg sendt en mere specielt ud til skolerne, som fortæller om, hvad jeg specielt kan tilbyde til skoler. Ja. Og det, du kan tilbyde, det er så blandt andet vandreture her i omgivelserne, og en lille snak om den natur, som er herude i skoven, ikke? Jo, vi kan da gå hen og kigge på noget af det, der er, som myldrer frem i øjeblikket. For det er jo en helt utrolig vinter, vi har haft her i januar og februar. Ja, det er det. Det er den varmeste, som Meteorologisk Institut nogensinde har registreret. Og det påvirker selvfølgelig også dyr og planter omkring os. Hvor det lige så godt kunne have ligget en halv meter sne over det hele, så er det nu nærmest forårsstemning over det hele. Med masser af planter, der myldrer frem, og fuglene synger. Og ej, vi kan vist ikke høre nogen her, men de plejer i hvert fald at synge. Så lad os gå hen og kigge på tingene. Ja, lad os det. Henrik, det eneste usædvanlige ved det her, hvor vi sidder her, det må vel være, at der ingen sne er. Ellers så ser alting vel ud, som det skal, gør det ikke? Jo, det gør det. Der er visne blade oven på det hele, og så kan vi jo skrabe dem væk og se, hvad der gemmer sig nedenunder her. Der spirer noget frem, kan jeg se. Ja, der er mange ting hernede. Vi kan se det gamle pinde her. Det er brændenælderne fra sidste år. Det er alle de her stedialter, der stikker frem her. Alt det her, det er gamle brændenældestængler fra sidste år, de kantede her. Går de bare til grunde af sig selv og de forsvinder? De rådner, de er allerede ved at være noget i opløsning. Hvis du prøver at trække ind der, de er ikke nær så seje, som de ville have været i efteråret, hvis du havde plukket dem på det tidspunkt. Ja. Der. Men der dukker noget spændende frem, kan jeg se. Så, og nu knækker den. Der har vi brændenældens rodsystem her. Det fylder meget. Når man tænker på, at brændenælden plejer sådan en grøn en, der bare stikker frem, der er der meget underneden jorden så, hva'? Det er der, men det er jo også det, der er en del af kampen for at klare sig godt her i tilværelsen. Det er kommet tidligt ud af starthullerne i foråret, og der står den her allerede med de første blade, der er ved at stikke ud til siderne, og det nye skud er lige parat til at komme op. Hvor lang tid vil den være i den fase, hvor den er gul nu? Nu kan jeg se den. Det kommer an på vejret. Hvis det fortsætter med det vejr her, så vil den blive grøn i løbet af nogle få uger og begynder at vokse op. Og hvis det bliver frostvejr, så vil den bare stå og vente her. Der er så meget sukker i saften her, så den vil ikke tage skade af en smule frost. Selvfølgelig, hvis det fryser 30 grader, vil den da nok blive svedet en gang, så den skal ned og begynde forfra, om man så må sige. Men der er mange, der godt kan lide brændenældesuppe. Men det er jo lidt for tidligt at begynde at rykke dem op nu og bruge dem til det. Der er ikke meget galt. Sådan en som den her, den er der ved at være grøn. Der skal der ikke så voldsomt meget mere. Kan den allerede bruges? Hvad er det udmærket? Lidt skarp i smagen måske, men den brænder ikke på tungen. Det gør den ikke. I den alder her, der den ikke, har den ikke udviklet nældecellerne endnu, så der sker ingen skade ved det. Men nu kan vi se, der er andre små grønne, der stikker op her. Yeah. Hvad er for nogen, vi kan se? Der er nogle små kimplanter her. Nogle små med to kimblade ud til siden. Og så kommer der et par små blade der nedenunder. Der var en lige her, jeg synes, jeg så, der var lidt længere fremme der. Og hvad bliver de så til, når de ellers får lov til at få lidt sol på sig? Ja, det er et godt spørgsmål. Det er svært at se, hvad sådan en lille bitte plante kan blive til, for de ligner hinanden meget alle sammen. Men så vidt jeg kan... Der var den. Det ser ud som om, at de begynder at få 5 blade i kransen hver, og det tyder på, at det er en boresnære, eller en anden snære i hvert fald, de kransblade der. Hvordan kan man forklare, hvad en boresnære er? Nu har jeg aldrig hørt om det. Den er sådan en lille plante med kantestængel.
Det kan man også se, den har her kantestængel med små pigge på, og det er sådan en rustængel. Den minder noget om skovmærke, og en familie med skovmærke. Så det vil sige, det kunne måske også være en skovmærke, men jeg synes nu ikke, den rigtig ligner skovmærken i bladene her. Men i hvert fald den familie. De ting, som vi nu har set her, hvor, er det det eneste stemning, stod på dem sådan tæt ved vandet og i skoven, eller er det også noget, man har hjemme i sin have, det her? Det er nogenlunde det samme, hvis man går hjem i haven. Det er ikke helt de samme planter, der vokser i haven, men vintergækkerne og erantisen er fuldt i blomst allerede nu her i begyndelsen af februar, og det er også forholdsvis tidligt, og der er mange andre planter, der er i gang også. Jeg har også selv sået mine egne radiser derhjemme. Jeg var ude og måle jordtemperaturen i sidste uge, den var på 5 grader, og da radiser kan nøjes med 4 grader og spire hjem, hvorfor så ikke prøve at så dem? Det kan da godt være, at de fryser igen, men det kan også være, at jeg har gode radiser allerede i marts måned. Sådan en som den her, Henrik. Hvis vi lige rykker den op. Hvad er det for en? Det er en febernælkerod, så vidt jeg kan se. Jo, det må det være. Det kunne også være en engnælkerod, men jorden her omkring ved på kanten af skrænt her, det er så tør, så det må være en febernælkerod. Den får gule blomster september måned, men står som en staude. Det er faktisk en staude på samme måde som dem, man har derhjemme i staudebedet, at rødderne sidder i jorden fra det ene år til det andet, og hvis det er en mild vinter, så har de grønne blade det meste af vinteren, og de er hurtigt i gang igen. Hvis vi går lang tid tilbage, hvordan har sådan en som den, du ser med i hånden, hvordan er den kommet hertil? Febernælkeroden her, den har kroge på frøene, som vil hænge fast i pelsen på dyr, der kommer forbi, eller på en strømpe, eller jakke, eller bukser, eller hvis det er en menneske, der går forbi. Og ja, den har vokset her i Danmark i tusindvis af år, så hvis det er en menneske, der er hængt i, så har det nok været som lus i skindpelsen sin tid. Men så den har bredt sig ud over landet siden istiden, isen trak sig tilbage, det blev varmere. Henrik, her har vi da vist noget, vi har set før. Er det ikke noget, husejeren, de kender lidt til? Jo, det er den gode, gamle, velkendte skvatterkål, som jo gror alle steder i Danmark. Og det er en skærmplante, som er indført i middelalderen som en grøntsag, og også derfor den kaldes skvatterkål. Det er noget, der kunne spises. Nu nævnte du ordet skærmplante. Hvad vil det betyde? Det betyder, at den har sine blomster siddende op i enden af nogle blomsterne sidder samlet i nogle bunter. I hver blomstside enden af en lille stilk, hvor hver gruppe af blomster er samlet i en lille bund, der måske så hver lille bund igen er samlet i større bund, sådan så der sidder en skærm, og så i hver ende af hver skærm, der sidder så den anden, altså selvfølgelig er mindre, ja. Sådan så der. Og det var altså indført som en, noget man kunne spise? Det er en grøntsag, som er indført af munkene i middelalderen. Hvad kan man sammenligne smagen med? Det ved jeg ikke rigtigt, pastinak eller persille eller. Kan man så spise det hele, man finder her i skoven? Prøv at smage på den. Den minder mig egentlig mest om gulerodstop i smagen. Men det har den måske heller ikke smagt for nylig. Det smager af selleri. Jo, men det er ikke så mærkeligt, for de er også tæt i familie. Selleri er også en skærmplante. Så det er, de er begge to indført på nogenlunde det samme tidspunkt og brugt til nogenlunde det samme ting. Såbeurter. Men man må nok hellere sige til seerne, at man bør nok ikke lige gå ud i skoven og spise alt, hvad man finder derude. Fordi man kan vel støde på noget, som ikke kan spises, og som kan være farligt, kan man ikke? Selvfølgelig er der ting imellem, som er farlige. Man skal ikke spise anemoner i lange baner, for de er faktisk giftige. Nu når vi snakker om, hvad der kan spises og ikke spises, det er vel ikke svampetid nu, hvor folk de kan gå ud i skoven og plukke deres svampe, er det? Der er faktisk nogle ganske enkelte svampe, man kan finde i forårstiden, men det er ikke ret mange, og det er, jeg vil sige, det skal man nok være lidt forsigtig med, hvis ikke man er virkelig god til det og ved noget om det. Så, og jeg vil ikke begynde at give råd om, hvad for nogle svampe, man kan gå ud og finde på det her tidspunkt over. For det er noget, man skal have svampen i hånden, og man skal kunne se på nogle ganske specielle kendetegn, om det er den ene eller den anden svamp. Og det kan være små forskelle, som gør, om det er en god spisesvamp eller en giftig svamp, som man bliver syg af at spise.
Henrik, der er jo lidt flere farver på dem, du har fundet der. Hvad er det, du står med? Det er en lille følefod, som jeg fandt her i formiddags. En følefod? Følefod. Følefod. Den hedder sådan, fordi at bladen har form ligesom et hovedtryk af en hest eller et føl. Og det er en af de tidlige forårsblomster. Men den her, den har jeg fundet sådan inde på en villavej i kanten af en kantsten, så det er nok den sorte asfalt, der har været lidt varmere end den omgivende jord, så derfor den kom lidt før frem. Og den anden her er en anemone, almindelig hvid anemone, som bare er kommet meget tidligt. Og med hensyn til de to, du står med, hvornår ville de have været fremme? Følefoden kommer i mars måned normalt, sådan som gennemsnit, men altså alt sammen afhængig af vejret, og anemonen gang midten af april cirka. Eller, måske 1. april. For sådan en som den her vil nok komme 1. april for den plante her. Ja. Fordi den er tidligt på vej. Til næste udsendelse, der kunne vi måske gå på jagt efter flere af de her små farvestrålende planter, som vi kan finde i naturen. Det kan vi gøre, så er der nok flere at finde. Det var, hvad vi havde at byde på her fra TV3 i dag. Inden vi sådan lige lukker af for vores vedkommende, vil vi godt herudefra sige mange tak for de lykønsninger, der har været i forbindelse med vores premiere i går. Klokken er nu 21.00, og for TV3's vedkommende, der er vi tilbage igen i morgen kl. 17.45, men siger god vind til Kanal ATV. Tak for nu.